som en dame. Albert kan spille bas. Oh yeah. Oh yeah. Bare lige fortsætte den lidt. Jeg kan godt have den kørende, men altså. Der er sådan lidt set optagelse, der gik i gang. Når Albert spiller sin bas, så rundt omkring ham i en cirkel siger Albert, Albert, spil noget på den bas, din dejlige sag. For når han whipper de tykke strenge, så ordner han bag mig slide strømme. Dig og din bas, dine dybe toner får pigerne til at skrige højt. Albert. Er du klar til din mundharpe solo? Hvad siger du? Mundharpe solo. Kom ind, kom ind. Jeg er så skide musikalske. Fuck, vi er gode. Er I klar for noget hardcore rock? Nej, ikke.